Velkommen til Arena 365. En af hjørnestenene i Arena 365 er min logbog. Min logbog er din personlige træningsdagbog og dit helt eget aktivitetscenter. Min logbog hjælper dig med at holde formen, forbedre resultaterne, nå målene og bevare motivationen. I min logbog kan du planlægge alle dine personlige aktiviteter, uanset om det er gentagne aktiviteter eller noget du bare skal gøre en enkelt gang. En planlagt aktivitet kan fx være at cykle på arbejde alle 5 hverdage, købe nye fodboldstøvler eller løbe 2 gange om ugen. Du kan se alle dine planlagte aktiviteter i den ugenlige oversigt, og så snart du har gennemført aktiviteten, kan du nemt registrere den ved at klikke på Thumbs Up-knappen. Hvis din planlagte aktivitet involverer tid og distance, som f.eks. en løbetur, kan du udfylde detaljerne, når du trykker på Registrer-knappen. Du kan selvfølgelig også registrere de aktiviteter, du ikke har planlagt. Har du spillet fodbold med drengene i parken, eller gået en lang søndagstur med kæresten, skal det også registreres. Alt tæller. Du kan følge med i dine personlige resultater i min logbog. Alle dine registreringer bliver omsat til statistik, så du via grafer kan se udviklingen i dine præstationer. Du kan blandt andet se din kilometertid og den totale distance, du har tilbagelagt. Vil du øge motivationen endnu mere, kan du sætte personlige mål. Et mål kan være alt fra at gennemføre et maraton til at leve et liv uden stress. Du kan knytte dine planlagte aktiviteter til dine mål, og på den måde skrue ekstra op for motivationen. Min logbog er som udgangspunkt helt privat, men du kan vælge at dele dine registreringer med dine venner, holdkammerater eller alle på Arena 365. På den måde er du med til at inspirere andre og selv blive på rette spor. God fornøjelse.